sitio. Jeg kan også se, at du kan også se billeder, så ligger der andre kamera i min taske. Kom ind, der prøv at få nogle flotte kat. Flot op, så til siden af det. Gå til siden. Formet. Passer dommer, passer. Kom så, drenge. Der er en af os
Jeg er sådan en, der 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 er såd